U14 er i finalen mellem DHG og AGF, har vi fået godt selskab heroppe i kommentatorboksen af AGF's førsteholdstræner for U16. Og Rasmus, den her kamp mellem jeres U14-hold og DHG, hvad kan vi forvente? Jeg tror, at vi kan forvente en god håndboldkamp, hvor vi får DHG at se nogle sjove opstillinger, hvor de vil forsøge at se, om de kan stresse AGF-drengene, som må være favoritter til at nappe sejren. Og hvorfor er de favoritter? Er det to hold, der har mødtes hinanden mødtes før? Nej, man kan sige, ud fra resultaterne og se, vil jeg vurdere, at AGF har på papiret det bedste hold, det bedste materiale. DHG har været i en helt tæt semifinale, og måske de kan bruge det en lille smule i forhold til at har haft de der finalenaver en gang under stævnet. Ellers så vil jeg sige, at det er altid sjovt i de her børnekampe, 14 drenge, stor forskel på top- og bundniveau, så selvom man ikke nødvendigvis har helt det samme spillermateriale, så kan man godt nappe sejren alligevel. Når vi lige skuer ned over trætoppen her, eller hvad man skal sige, så kan man jo se, at der er et par AGF-spillere, som er ret store, og måske DHG-spillerne lidt mere gennemsnitlige 14-årige knatter. Ja, der er ingen tvivl om, at AGF har et fysisk meget, meget stort materiale, at U14-hold at være. Og det er også det, som bliver afgørende for kampen, om DHG kan genere de store backs, om de kan få taget farten ud af dem. Jeg tror, vi vil se dem i noget 4-2-forsvar og prøve at se, om de kan stresse de to backs. Så det bliver spændende. Hvis vi lige skal runde lynhurtigt et par profiler, først og fremmest hos AGF, som du jo har indgående kendskab til. Ja, altså, så vil jeg sige, at AGF's højre bak, Grabbe, er vel nok ham, som de får sværest ved at styre, vil jeg vurdere. Ellers så vil jeg sige, at hvis de går i det offensive forsvar, så bliver det spændende at se, hvordan med nummer 9, Victor Cameron, han gør det inde på stregen. Og altså, endnu en gang 2 gange 20 minutter, skal vi lige være sikre på at nævne. Og 2 dommer. Og ikke nogen ekstra overlægger, og begge kampe så småt til at være klar her. Vi tager lige opstillingerne for AGF nummer 1, Rasmus Lind, nummer 3, Zacharias Lund, nummer 4, Marius Just, nummer 5, Anton Aspen, nummer 7, Emil Tech, 8, Niels Petersen, 9, Victor Cameron, 11, Lasse Skovby, 10, Lasse Skovby, 11, Mads Grabe, 12, Mathias Lomhold, 13, Jeppe Romlund og 26, Laurits Damgaard. For DHG er det 1, Frederik Arnberg, 12, Alexander Pedersen, Servemålmand og 2, August Bygert, 3, Jannik Schack, 4, Ditlev Mielsen, 5, Lasse Borg, 6, Gustav Ladegaard, 7, Christoffer Schulz, 8, Frederik Hammershøj, 9, Oliver Rasmussen og 10, Mads Jensen. Og kampen er altså sat i gang. Det er DHG på bolden. God start for AGF's forsvar her. Kommer lige ind og markerer sig fra start. Jeppe Romlund. Spændende at se med Rasmus Lind inde i målet, for AGF har ligget syg hele stævnet og faktisk kun spillet et kvarter eller noget, der minder om det. Om han er helt ovenpå, eller om han får det svært på sygdommen. Og hvis han skulle få det svært, hvordan har man så en erstatning i nummer 12, Mathias Lomholdt? Hvordan er niveauet mellem de to? Ingen tvivl om, Mathias er en dygtig keeper, men Rasmus er en af de allerbedste i årgangen, og det er selvfølgelig altid en central plads at mangle sit første valg på. Men der er ingen tvivl om, at man har en fin erstatning, og han har jo haft muligheden for at virkelig spille sig varm her i turneringen. Jeg ser vi netop det her offensive forsvar, som går frem og stresser os. Ja, det er 3-3 lige nu, eller noget ligner. Ja, lige præcis. Så det prøver jeg ikke at få løst det med noget overgangsspil. Det er meget tydeligt at se, at de er svært ved at finde farten, når de bliver stresset i det offensive forsvar. Det har været et problem tidligere på sæsonen også. God aggressivitet nede i 6-0-forsvaret inde i 4-blokken fra AGF. Det er altid en fornøjelse at se nogle unge drenge gå tæt med forsvaret.
Hvordan ser du DHG's muligheder for at låse det oceanske forsvar op? Så vi ser her altså et hopskud, som går direkte i paraden, og ser ikke ud som om, at de har de store problemer med at matche, i hvert fald rent atletisk, og kunne komme op til de her skud. Der er ingen tvivl om, at DHG skal først og fremmest få løbet en masse kontra, for udnyttet, at de ligger langt fremme på banen i deres forsvar. Udover det, så vil jeg vurdere, at hvis de skal bryde AGF's forsvar op, så må det blive ude på kanterne mellem 1 og 2, altså på ydersiden af de 2 backs. Lige nøjagtigt den zone, som AGF udnytter her ude bredt i banen. De vil få meget svært, hvis de vælger at blive ved med at skyde ind over de 2 træer. Altså scoring af Jeppe Romlund til 1-0. Kampens første scoring blev af AGF's nummer 13, Jeppe Romlund. Og igen er skud direkte i brædderne. Ja, de er simpelthen nødt til at komme ud bredere i banen. Det bliver for meget skud ind over de to midterforsvarer. Ja, glider han altså lige af på den. Mads Grabbe, som du også nævnte indledningsvis. Ja, ham er man simpelthen nødt til at komme frem til. Han skyder simpelthen for godt til at lade ham skyde ind under 3 meter. Og med nummer 11 fra AGF var det Mads Grabbe. Ganske elegant bevægelse her af de store Grabbe, som lige vender rundt på en modstander og stensikker sætter den ind. Ellers noget af det rigtige, de forsøger her, at prøve at komme lidt bredere i banen. Desværre en lille smule mistiming på udspil, ellers så kunne det være en rigtig fin chance. Og igen forholdsvis nemt dissekeret i det her offensive forsvar og kommer til en åben afslutning i løbet af 1-2 afleveringer. Niels Petersen, som gør det til 3-0 for Aarhus. Man lægger mærke til, at Victor med nummer 9, stregspilleren, lige træder et skridt over banen. Er faktisk ganske habil. Spiller mand mod mand, når han får så meget plads. Det skal de have løst, DHG, hvis de skal styre AGF's angrebsspil. Indtil videre altså ikke nogen... Jeg ved ikke, om træneren har haft en opskrift på, hvordan man bryder AGF ned, men indtil videre i hvert fald ikke lykkedes det der. Det er til gengæld rigtig flot spillet. Super flot indspil. Rammer først på den ene træ og glider over den anden. Frederik Hammershøj, der scorede her. Så overblikket blev lavet af Jannik Schack, tror jeg. Det lignede. Tværpasninger. Meget stillestående AGF. Så gengæld godt spillet. Kigger sig lige op og finder Victor Cameron. Og de er altså ikke... det der offensive forsvar, det bliver straffet lige nu, synes jeg. Ja, de tæller simpelthen forkert inde bagved. De er ikke været skarpe nok på det, der foregår på de 3 bagerste. Det er egentlig har fint styr på bagkæden fra AGF på de 3, der ligger fremme. Kommer egentlig rigtig godt op her, men præcis. Jeg skal godt dække. Endnu en gang. Billedet af Rasmus Lind. Det er simpelthen fornemt. En mand uden fart, der går ind og prøver at se, om at skyde rundt om store forsvar inde i AGF's midterblok. Det er ikke løsningen, og de er nødt til simpelthen at have et bredere udgangspunkt og se, om de kan udfordre dem lidt på mand-mand-spillet. Det kan man have en lille smule nu er det jo ikke ret lang tid siden, at vi så et dansk hold blive fuldstændig destrueret af et spansk hold i høj klasse, men at altså de her finalenæver, at man simpelthen bare kommer skidt ud til kampen og ikke kan finde de løsninger, som man egentlig godt ved skal til. Ja, det er altid sjovt især med drenge i den her alder, at nogen rammer et højere niveau, end de plejer, når de spiller sådan nogle finaler her, og nogen har svært ved at finde det niveau, de ellers har, fordi de simpelthen bliver nervøse eller overtændte. Det virker som om, at AGF har meget godt styr på nerverne. Fin detalje af Niels Petersen her til Jeppe Romlund, som har masser af plads til at lægge den ind til 5-1. Og vi har rundet 7 minutter spillet.
Men indtil videre, der fortsætter de altså den her offensiv stil. Igen slet ikke klar på den overgang, som venstrefløjen løber. Det er de simpelthen nødt til at have løst meget hurtigt, hvis ikke de er nødt til at ændre forsvar. Om overgangsspillet igen her. Det er altså et rigtig fint eksempel på, hvordan man skal løse det offensive forsvar for. Altså fint dækket, ikke? Står de altså og sover, er det Lasse Borg, der egentlig får fat i den, men bliver kaldt for, at han er lige i feltet, når han tager den op, og så kommer der retur, og alt for nemt, han kommer til at score der. Og for tredje gang i kampen var det Jeppe Romlund. Romlund igen, ja. Så kom den endelig. Frederik Hammershøj til 2-6. Ja, det er lige netop duellen på højre bakken med Skrabbe, som skaber en god situation. Og det er måske et område, hvor man med fordel kan prøve at se, om man kan udfordre lidt mere. For DKG-spillerne er en lille smule mindre og til gengæld lidt hurtigere end AGF. Det får vi en mulighed for at se her. Der er en smuttet. Gustav Ladegaard. Og dem her skal de simpelthen finde nogle flere af, hvis de skal kunne være med. Og det er selvfølgelig alfa og omega, at man får dækket op, hvis man gerne vil løbe sin kontrafase. Selvom AGF vel har, kan vi godt til at sige, domineret indledningen her på kampen, så skal det jo ikke meget mere end et par turnovers til, og så går det altså hurtigt den anden vej, som vi lige så. Lige præcis, og det virker som om, de begynder at stille og roligt at få rettet nogle af de der små fejl til os. Og så har de altså muligheden for at løbe kontra på de store bakstreger igen. Og netop her er Frederik Hammershøj, som går til 4-6. Og 2 mål, det er jo ikke det store i håndbold. Nej, men også fordi, at nogle af de mål, som AGF har lavet, har været en lille smule mistiming for forsvaret, hvor man kan sige, begynder at komme bedre timing på forsvarsspillet her. Det er måske en bold, som Frederik Arnberg i mål godt måtte have nappet. Ja, der er lidt uheldig med her. Og fra AGF var det nummer 10, Lasse Skovby. Lasse Skovby, som prioriteret for scoring her. Men svarer lige med det samme igen, Lasse Borg. Ja, det er en flot scoring. Den her gang kommer han i fart og får den svinget rundt om forsvarsspilleren. Ja, og hvis man lægger mærke til det, så er der endelig en situation, hvor de to træer er skilt en lille smule ad, fordi der bliver lagt et tryk fra højre bak først. Og for anden gang i kampen var det Mads Skrabbe. Og så vi så Mads Skrabbe, som virkelig kan finde ud af at sende bolden afsted. Jeg siger lidt igen, at de skal virkelig sørge for at få skilt de der AGF's forsvarsspillere ad, hvis de skal finde deres chancer. Ja, lige på raden. Er det ikke ligefrem kønt lige her, men effektivt er det faktisk. Får egentlig hånden på derinde Lind. Men ikke i stand til at holde den. Hammershøj scorede sit 4. mål til 6-8. Og Hammershøj med sit 4. mål. God bevægelse af Aarhus Jeppe Romlund. Får lige fikseret en modstander, men heldigvis for ham tager den stolpen. Gode kombinationer. Ja, igen virkelig godt skraldspil af Victor Cameron, som lige træder et skridt op i banen og bliver spilbar. Og for AGF var det nummer 4, Marius Just. Og AGF's mål lige fordelt rundt om. Ikke den helt store pointsluger indtil videre. Jeg har haft et par kampe, hvor det nærmest kun er enmandsherre, og så resten de spiller forsvar.
Så meget på det her klassetrin, og den er godkendt, den scoring. Her ser vi lige netop, at der bliver udfordret mand mod mand på en af de to backs. Og det er vel egentlig første gang, vi rigtig ser nummer 3, Jannik Schack, udfordret. Det er altså et mål. Og Schack, der lige bliver snørret af Lasse Skovby her. Ja, så er der udlignet på den konto. Meget fint med de her små kampe i kampen. Så om han kan svare tilbage. Interessant at se den opstilling, AGF har skiftet ind nu, om man har valgt at smide nummer 5, Anton Aspen, frem i en såkaldt skæv 5-1 over i forsvarets højre side. Det er interessant at se, om man kan finde et moment der. Men igen i situationen før, altså Victor Cameron, som laver blokket, selvom han egentlig ikke er den direkte modspiller. Ja, de løber ind i blindgyder og skyder på blokaderne, det er ikke... Og der var en advarsel til Vestergaard. Han spiller rigtig godt indtil videre, Victor, inde i midterforsvaret, og også samtidig haft næst sidste hånd på et par AGF-scoringer. En vigtig mand for dem inde i AGF-forsvaret. Spillet knap 14 minutter af første halvleg. Og stillingen er altså fortsat 7-10. Ja, vi kan da høre, at DHG de har der en lille fraktion med, som de fleste hold har. Ja, det er ikke at høre, at AGF der er på hjemmebane egentlig fin opbakning til DHG. Ja, lidt interessant duel, vi har derovre på højre toer fra forsvaret, hvor han ligger og støder godt op i banen Anton. For skubbet DHG spil meget ind over midten, og det er jo lige netop det, vi har snakket om, ikke er løsningen for dem. Her lykkes det. Oliver Rasmussen og snige sig forbi og lidt. Og igen er det ude bredt i banen, at de finder deres mål, DHG. Så god frispilning af netop Anton Aspen til Victor Cameron. Victor Cameron scorede sit andet mål til 11-8. Jeg sidder lidt med sådan en følelse af, at AGF måske har et gear mere, og de lige kan skrue op for, hvis det bliver rigtig tæt. Altså, selvfølgelig ikke afslutte DHG. Rigtig flot scoring her. Gustav Ladegaard. Og der er selvfølgelig også andre faktorer som træthed og så videre, der kan spille ind, men jamen her for eksempel, det er jo en utrolig let scoring at komme til. Ja, en flot aflevering, og sender afsted i en drømme der. Det er lidt som om, at DHG ikke rigtig får udnyttet de der små muligheder. AGF burde jo egentlig have trukket mere fra sådan umiddelbart her i løbet af det første kvarter, men et par hurtige kontrascoringer til DHG, så er den helt lige igen. Det er 4 minutter af første leg. Og fint gennembrud af Jannik Schack, som fik sagt tak for sidst. Han skal udfordre meget mere, Jannik, herovre på højre bakke. Det ser rigtig fint ud, når han er gået i duel mand mod mand. Han må overgangsspillet igen. God bevægelse inde på stregen af Esben. Nej, just var det. Noget bedre styr på forsvaret ude i DHG's ende lige nu, og det er lidt spændende, om de kan holde fast i det her forsvarsspil, fordi så kan det lige pludselig godt blive en tæt kamp. Skud fra Mads Graber, det blev blokeret her.
jeg sige, det mindste DHG får lidt mere styr på paraderne og kommer ordentligt op. Her bliver det så udspillet. Ja, det er godt spillet af Mads Grave. Men han overpasserer den. Udmærket detalje med kig væk afleveringen, men når den rammer modstanderen, så er det måske ikke så effektivt. AGF har skiftet Lars Damgaard ind og dække venstre toer i forsvaret, selvom vi kan styre Jannik på mand-mand-spillet derfra. Og lidt større spillere, rent fysisk, man sætter ind for at dække op her. Ja, for at dæmme op for gennembruddet. Ja, der er ingen tvivl om, at Laurits er rigtig, rigtig dygtig. Men lidt ligesom Mads Grabbe har han det også bedst med at kunne komme i holdfart og finde sit skud bagfra. Det kan være lidt svært mod det offensive forsvar. Og der var en 2 minutters udvisning til DHG's nummer 7, Christoffer Schulz. Som vi hører, Christoffer Schulz altså 2 minutter på bænken i Skammerkrogen. Og de er ikke lidt heldige her. Synes han tager ordentligt fat i ham ind i heldet, men det mindre et 3-meterkast. Det vil godt være blevet fløjtet. Nu har de fået 2 minutters udvisning, så der Grave. Et godt eksempel på, hvad der sker, når Grabbe han kommer i fart. Ingen chance ind i målet for at tage sådan en skud. Det er selvfølgelig lidt svært, når man er i undertal at dæmme op for det, men måske de skulle prioritere at finde nogle andre, der kan få chancen. Ja, de centrale 3-4 spillere, de har fungeret rigtig, rigtig godt for Aarhus. Så har de jo altså sat reservemålmanden ind. Du kan se Mathias Lomholt, som vi snakkede lidt om før, kommer altså fint fra start. Jeg tror, man lader ham spille bare lige overtalt her for at give ham lidt finale og anerkende, at han har spillet en god turnering, eller tror man, han får lidt mere spilletid? Nej, jeg tror egentlig, at vurderingen nede fra AGF-bænken har været, at Rasmus har gjort det OK, men ikke ramt det niveau, han kan ramme. Og hvis han samtidig er lidt småsyg i kroppen, så er det måske rart, at han har lidt kræfter til at kunne komme ind, hvis det bliver helt tæt til sidst. Så Cameron, som får en hel motorvej og løbe ned på her, skaber noget selv. Ja, har været første halvleg helt stor oplevelse. Hans tredje mål. Og tiden løber ud altså for første halvleg. Pause til lige 14. Okay. Anden halvleg, sæt i gang. AGF på bolden altså foran 14-9. Skud fra Lars Damgaard på stolpen. Og AGF, de skal vel bare fortsætte det spil, som de har ude i første halvleg. Ja, så jeg vil sige, at efter de har fået sat Anton ind og dække toeren over i deres højre side, og Laurits er kommet ind og skal vinde de her dueller mand mod mand over på den modsatte bakke, jamen der har DHG ikke spillet sig til noget som helst. Og det skal de have løst, DHG, hvis ikke de skal have en ordentlig snitter i anden halvleg. Ja, målscoret af Anton Asmund, som også kan i den anden ende. Det er meget ind over midten igen nu, ikke? Hele tiden. Ja, men også lidt... så får han så i 2 omgange smidt den ind her, Oliver Rasmussen, men som om de lidt leder efter den som skal tage afslutninger. Hvem tør gøre det? Oliver bare tage chancen. Det er sådan en fin redning fra Mathias ind i målet i første omgang. Så lidt uheldig, ja. Men godt kæmpet. God hustle. Men de her AGF-drenge, nu er du U16-træner. Er det nogen, du kommer til at træne her inden for de næste år så? Det er jo alle sammen nogen, der rykker op og bliver U16 næste år, AGF-spillerne, og jeg fortsætter med at være førsteholdstræner i AGF Viby, som samarbejdet hedder. Og der er der flere af dem her,
som vi håber på kan begå sig, også når de bliver første års 16. Så det bliver spændende at følge mere i løbet af næste år. Det er jo en årgang, hvor der sker utrolig meget, både fysisk, men også sådan koordinativt og ja, folk kan hurtigt skyde i vejret, eller... Ja, lige præcis. Der er mange af AGF'erne, der i forvejen er store, men hvis de så også samtidig lige får lidt flere kilo på kroppen, så er der jo flere af de her AGF-spillere, der allerede er store nok til at være 16. Og nogle af dem måske næsten har gavn af at få en større bold i hånden, fordi den lille bold kan være lidt svært at styre, når man er stor. Ja, så får han ikke rigtig ramt på den inde i målet. Lomholt. Og yderligere reducering 11-16. Men i hele taget, de her ungdomshold, er der et lysende talent på det her hold, som du gerne vil fremhæve? Altså først og fremmest det her 14-hold. Altså det er jo utroligt spændende, og sådan er det jo altid med store venstrehænder. Det er utroligt spændende at se, hvad Mads Krabbe på højre bakke kan drive det til. En stor dreng, og hvis han kan blive hurtig på fødderne, så kan han nå langt selvfølgelig, i og med at han også er venstre. Så har jeg en lille fidus til nummer 9, Victor Cameron, som også i den her kamp har vist, at han kan dække rigtig godt op, og samtidig er en rigtig fin spiller inde på stregen i angrebsspillet. Ja, netop. Cameron med højre hånd. Ingen gevinst. Fin redning af reservemålmanden Lomholt. Du har her senere, eller ja, næste måned, midt på næste måned, en turnering. Og ikke en hvilken som helst turnering, men U16 DM. Ja, vi har været så heldige at få lov at spille DM på hjemmebane og kvalificere os til det. Vi har faktisk gået igennem ligaen ubesejret her efter jul, og skal så stille op til DM, som vi afholder på hjemmebane ude i Vejle Beriskovhallen den 20. 21. april. Det bliver selvfølgelig en stor oplevelse, drengene, at se, om vi kan nappe den titel. Og det er altså sådan et Final Four stævne? Ja, man spiller alle mod alle, så man har man starter med at spille de to jyske hold imod hinanden, og så bagefter så møder man så også de to over fra østsiden. Og når de 3 kampe, man har spillet, så er færdige, jamen så gør man stillingen op. Og det bliver nok GOG, der den sværeste modstander. Vi har fået Kolding med fra Jylland, som vi har slået med 12 mål i den ene kamp og 13 i den anden i de 2 indbyrdes opgør, vi har mødt dem. Og tilsvarende over på den anden side, så har GOG slået HK, som er med til DM med 16 mål i et af deres opgør. Så det er A og B DM, med det god vilje? Ja, det er altid noget specielt at være til DM, og der kommer nogle gange nogle resultater, som på papiret ikke giver mening, men vi håber, at vi kan få lov at kæmpe om det med GOG-drengene, som vi møder den sidste dag der til DM. Vigtig redning af Mathias Lomholt her, så de ikke kommer inden for 3 mål. Så det er lidt spilletid til reserverne nu hos AGF. Ja, de skal passe på, at de giver DHG troen på tingene igen. Faktisk stået fornuftigt i forsvaret her de sidste par angreb. Men vel egentlig også en fornuftig disposition af AGF-træner. Nu ser vi her endnu en scoring af Esben, og han, altså hvis de kan blive ved med at score i det her tempo, så har de jo fordelen af at kunne sætte, deres første kæde ind og lukke den her kamp efter 10-15 minutter. Ikke? Ja, lige præcis. Og Esben har gjort det rigtig fint. Noget hurtigere på en stor Mads Krabbe, men det har vist sig at være en rigtig godt værktøj at sætte ind her mod DHG-spillerne, både forsvar og angreb. En meget disciplineret indsats. AGF'erne også sidder, men lige hører dem råbe sådan, og lige juble et kort øjeblik, så er de med øjnene tilbage på bolden. Det er godt sat ind det der. Christopher Schultz. Godt gennembrud, han laver derovre.
simpelthen for nemt, han får lov at placere forbi derovre på Zacharias, som godt kunne have gjort lidt mere i den her situation. Spillet det der. Ja, her ser vi virkelig, hvad der sker, når de får lov at spille i fart. Ikke? Og en god aflevering der. Og endnu en gang var det Cameron. Heldig scoring her. Det er bestemt ikke løsningen på den lange bane, at de bliver ved med at sende alle de skud ind over de der dobbeltparader ind i AGF. Det er svært ved at se, at det er det, der skulle kunne bringe det tilbage i kampen her. Men altså stadigvæk 4 måls føring, og man vil sige, at trods alt, at de er sluppet nogenlunde fornuftigt afsted med det her undertal. DHG. Det må man sige. Udskiftning. Kommer Mads Jensen. Her udløber udvisningen og ind igen med Hammershøj. Endnu en scoring. Og det er Schultz igen. Og de er altså begyndt at få åbnet den fløj op lidt, som du også nævnte i første leg, at skal prøve at komme lidt ud. Ja, de kommer lidt bedre ud over kanterne på de her sidste par mål. Ej, det er heldigt det der. Men på plads derinde, Pedersen. Ja, det er en flot redning. Og i mål for DHG har vi Alexander Pedersen. Det bliver meget sideværs lige nu for AGF's spillerne. Der er ikke den store bevægelse mod mål. Kommer så her et enkelt tryk igen. Rigtig fin bevægelse. Han rammer Anton Aspen og sætter det rigtig fint op. Og også en rigtig god afslutning af Zacharias ude på højre fløj. Ja, forholdsvis enkelt af bolden. Gør arbejdet, som man jo siger. Og ikke de store problemer. Så længe de er træfsikre, det er de jo. Indtil videre. Det var et meget hårdt dømt, synes jeg. Så Lille har lige mistet et skridt. Kommer til at se voldsomt ud. Og der var 2 minutters udvikling til AGF's nummer 26, Aarhus Damgaard. Ja, han appellerede heller ikke for noget specielt der, men dommerne har altså skønnet, at Damgaard forbrød sig 2 minutters undertal til AGF. Ja, lidt, Og det er momentet, det her, er det ikke det? Ja, det er lidt ærgerligt, at de ikke får mere ud af det angreb. De spiller sig til en bedre chance for en scoring der og en hurtig kontra. Så står man altså lige pludselig bagud med 2 kunder og samtidig stadigvæk en mand i overtal. Det kunne have været åbnet kampen lidt igen. Skud fra Mads Grabbe. God redning af Pedersen. Ja, Lasse Borg. Nu har vi frarådet ham at gøre de der, men det er hans 3. mål på. Ja, man kan sige, det der sker i situationen, hvor han vælger, hvor han scorer på dem, der spiller de udenom om Victor Cameron. Når det er ham, de vælger at skyde ind over, så er det alt andet lige lidt sværere. Men Victor Cameron står på toren i den her situation og dækker op. Og det gør altså, det åbner lidt muligheden for, at han kan smide den afsted i høj fart. Og vel at mærke med succes. Ingen tvivl om, at Jeppe Romlund er en dygtig forsvarsspiller, men han har ikke den samme højde, som Victor har. Som får slidt sig igennem her. En 2 mand. Afslutningen er også godt reddet, men
Så 3 meter kastet, og så... Ja, den hopper de på begge to. Stensikkert af Cameron. Victor har spillet en flot kamp, både forsvar og angreber. Han har både scoret fra stregen og fra venstre fløj, og nu også uden fra bagkæden. Det er ikke tit, man ser en stregspiller gøre det. Men netop på stregen, at alsidighed er en kæmpe fordel. Jeg er ingen tvivl om, at et godt blik for spillet, det er alfa og omega. Så er de altså inden for 3 igen. Til at stå meget langt fra hinanden AGF-spillerne her. Det er meget offensivt, og det synes jeg umiddelbart ikke, at der er nogen grund til. Jeg har haft fint styr på det, når de har stået kompakt med 6-0-forsvaret. Det er der altså taget fat her. Gustav Ladegaard på Lasse Skovby. Og det er ikke første gang, det sker det der. Ladegaard. Så hedder den 2 mål lige nu. Ja, man skal aldrig sige aldrig. Kommer til at spille meget langsomt nu AGF. Og jeg tror, hvis de skal finde lidt moment i angrebsspillet, så vil jeg vælge at tage Victor Cameron lidt op i banen og være spilstation en gang imellem. Vi så et par gange i første halvleg, når han kom frem og spillede 1-2 med bagspillerne, jamen, så havde de rigtig svært ved at løse det DHG. Det var spændende at få ham lidt op i banen igen. Men nu har man jo sat de her, vi snakker om før, de her første kædespillere ind igen, og stadig DHG med nogenlunde det samme personel. Og det er spørgsmål, hvor længe de kan køre fuld skrald. Der kommer der et gult kort til Jeppe Romlund. For hvad så jeg ærligt talt ikke? Det er heldig scoring gennem. Og det er en scoring med nummer 13. Jeg vælger en skidt løsning her for DHG. Borg, som jo altså ellers har haft lidt mere held med sig på seneste. Ja, god scoring af Lasse Skovby, og så er det altså 4 igen. Og her ser vi altså, nu har vi efterhånden set et par eksempler på, hvorfor det er, at DHG har, på trods af, at de har lukket 22 mål ind, står op i det offensive forsvar. Det er simpelthen fordi, at AGF, når de får lov at komme tæt på mål, er utrolig dygtige skytter hele vejen rundt. Men det virker lidt som om, at det er pest eller kolera det her. Altså, de er også dødbringende inden for 3 meter. Ja, lige præcis. Altså, de er næsten nødt til at være heroppe og se, om de kan finde et par bolderobringer. Fordi lige så snart de kommer tæt på mål, så sker... Jamen altså, rigtig fint overblik af Cameron. Ja, igen, får ham op i banen, som vi snakkede om lige før, og lader spilstation, og med det samme, han får bolden, finder han en medspiller. Og selvom der resterer 5 minutter her, så er stillingen jo altså lige blevet øget med plus 3, så kan vi godt begynde at snakke lidt om, at han ikke er et dårligt bud på en kampens spiller her. Ej, ingen tvivl om, at det vil helt sikkert være mit bud på kampens spiller. Har haft en stor rolle i AGF-forsvaret, samtidig bidraget med både assist og... Tæt på endnu en assist, ja. Både assist og mål. Grabe der egentlig synes, at han laver en fejl her, tror jeg, men ikke noget for dommeren, og så får han lov at spille videre. Til gengæld en lidt for hård behandling af Anton Esben på DHG's nummer 9. Oliver Rasmussen, der er lidt vristen, smider bolden fra sig her, men han er op igen. Vi ser, om han kan komme ind og skabe noget. Det kunne han. En turnover.
Det kunne godt være begynde at være tegn på, at DHG har brugt de samme folk. Der begynder at komme nogle småfejl ind i spillet nu her. Lidt dårligere vurderinger på enkeltspillet, og det er som regel et billede af, at man begynder at blive lidt presset på luften. Der har AGF været bedre til at få skiftet ud hen over kampen. Flot stregspil. Og god assist, men også rigtig flot ryg. Man kan se lige her, han rykker lige ud under bakken og får den. Og fortællinger i kampen var det Victor Cameron. Men også, jeg synes, at AGF har været særdeles dygtige til at genkende, hvad der har været åbent, og så har taget det i stedet for at prøve måske at forsere et eller andet krampagtigt igennem. Ja, jeg har egentlig haft forholdsvis godt styr på det offensive forsvar for DHG. Trods af, at det egentlig ikke lige er deres livret at spille mod, så har de lavet 24 mål på 37 minutter, og det må jo bestemt være godkendt. Mads Jensen scorer sit andet mål og reducerer til 24. Og altså 5 målsføring til Aarhusianerne. Det var afgørelsen, at han vælger at pille den ind i målet. Og i AGF-målet har vi med nummer 12. Og netop Mathias Lomholdt, han har altså spillet en rigtig, rigtig fornuftig, hovedsagelig anden halvleg. Så er spørgsmålet, kommer det til at være lidt konkurrence nu med de to, eller er der stadig en klar nummer 1 og 2? Ingen tvivl om, at hvis det var mig, der stod for valget her, så ville jeg helt sikkert pege på Victor Cameron som kampens spiller. Jeg synes virkelig, han har skilt sig ud. Ej, jeg mener mere i forhold til, at nu har man en målmand, som har spillet rigtig, rigtig fint. Ja. Mens den anden har været, altså selvfølgelig, man skifter ikke bare første målmand, men er det Mathias Lomholds mulighed, som man så har taget for at vise, at han måske bør spille mere? Ja, men altså Mathias er en rigtig dygtig keeper, og det har han også vist til det her stævne, og har scoret mange minutter og har gjort det rigtig fint. Men jeg tror nu stadigvæk, at Rasmus med det topniveau, han har vist tidligere, og har stået en lang række flotte kampe, så tror jeg sådan set stadigvæk, at han vil være vurderet som første målmand. Selvom sæsonen egentlig er ved at være slut nu her, og man kan sige, der ikke er så mange kampe tilbage. Jeg tror faktisk ikke, at AGF har flere kampe i år. Jeg tror, det sidste kamp, de har spillet 14 gange. Men der er en sæson næste år igen, hvor de to skal kæmpe. Så efterlader man i hvert fald et rigtig godt sidste indtryk. Det må man sige. Godt overblik her af Lasse Skovby, som finder Asbød. Og tredje gang i kampen var det Anton Asbød. Han har også spillet en god kamp dernede. Efter han kom ind og dækker den to over i højre side, at de faktisk er begyndt at begyndte at trække fra. Og selvom der selvfølgelig også har været nogle småfejl derovre, så har han løst den opgave rigtig godt. Jeg har lavet igen meget, meget få fejl, hvis nogen har været meget, meget effektiv. Offensivt. Og nu har han altså også smuttet, men den vælger de bare at køre ud, tror jeg. 20 sekunder. Ikke så meget tvivl. Vinder af AGF Cup 2013. Drenge 14. Vi er AGF. Super flot AGF-spil med en virkelig flot redning ind i målet af Frederik Arnberg. Og der løber tiden altså ud. Er der mere, vi lige skal afvikle måske? Jeg ser dommeren. Nej. Ingen grund til. Og altså tillykke til AGF 14. Som det bliver sagt, præmieoverrække så hurtigst muligt, så vi tager også lige en kort pause.